Hej YouTube. Jeg vil gerne vise jer, hvordan man editor, og jeg vil også gerne vise jer min bane, hvor man kun skal trykke foran, som der hedder det der The FB Forward Track 1. Jeg laver måske en anden en på et eller andet tidspunkt, men ja, i hvert fald er den her min første. Og i part 2, der snakker vi lidt om, hvordan man laver en GPS. Og vi kan også bruge i part 3 og bare lige spille lidt online. Jeg håber sandsynligvis, at de fleste af jer, der ser den her video, har spillet. Så I kan bare søge på mit navn. Og se lidt mere om mig, og vide lidt mere om mig.